Det var 3 måneder, hun skal til gymnastik. Ja, og du kan ikke bruge det. Har du hørt, Benny, hun går til gymnastik? Ja. Har du hørt, hun går til gymnastik? Ja, ja. Hold nu op, mand. Jamen, jeg har kun 38. Så er jeg gymnastik. Ja. Og så fordi jeg bruger, at jeg skal tage gymnastik. Ja. Men så fandt jeg jo, fordi det... Ja. Jeg tænkte, dem kunne jeg sådan bruge på det rundt. Ja. Ja, det er træls, når man får købt nogen, man siger på bilen, så er det ikke det. Ja. Det kunne du sige. Det er så godt mere, du kan finde ud af. Så har jeg så ned i bunden, når hun bliver større. Det er jo det fine ved det, for ellers hopper de ud over, ligesom hun. Jo.